Det handler om jeres egen. Den store egen, der strækker sig herfra. Og så ned til Hallehovedgård og Ravnsbjerg. Ja, det bliver så faktisk 9 herregårde i dette område. Og der er faktisk også andre herregårde, der langsomt bliver trukket ind i det, fordi Blicher ikke kan være med at nævne dem i sine noveller. Se, ideen om at skrive noveller kom jo til Blicher længe før, han kom her til Spento. Så den første novelle 1824, skrevet ned i Torning i præstegården. Og den kan læses på en time. Det er jo til synes ikke nogen lang novelle, selvom den for os i dag næsten kan forekomme som en roman. Fordi den skildrer jo to menneskers liv. Den skildrer en ung mand, der kommer på herregården Tjæle, og så skildrer det hans, den forgudede kvindeskikkelse i bogen, komtessen på godset, Marie Grube, som han kalder for Sofie. Og det blev altså til en rigtig novelle, der udkom. Og faktisk, jeg ved ikke, om man kan sige, at det var det opsigt, for den kom jo kun i læsebogen. På den anden side var læsebogen jo i tidsskrift med nok 500 eksemplarer, som blev solgt her på hele Østegnen, fra Aalborg og så mod syd. Så læsebogen var et populært tidsskrift, der udkom igennem rigtig mange år. Vi vil ikke begynde med det. Vi vil begynde med det sted, hvor Blicher især følte sig hjemme, nemlig på herregården Ansbjerg, og det vi i dag kalder for Avnsbjerg. Det er jo virkelig et rigtig gammelt gods, som mange af de her jyske herregårde er. Tjæle er nok den ældste, men Ansbjerg, det er jo sådan helt tilbage til 1500-tallet. Røverstuen er jo en novelle, der også indeholder sådan en kærestepar, det er alt. Det er de to unge mennesker, der ikke må få hinanden. Så det kan man lave nogle gode historier over. Og her er der jo en ung mand, der tilsyneladende, efter en lang historie inden, ankommer til en herregård. Og her på herregården, der bliver han til skriver. At hver herremand havde brug for en skriver. En, der kunne skrive hans papirer. Han har jo en datter. Og husker den adelsmand der på gården, han bliver aldrig nævnt med hvem af dem det er, der har ejet Ravnsbjerg på det her tidspunkt. Det skriver Blicher ikke. Nej, men han omtaler komtessen her, og så viser det sig faktisk, at den unge mand, der kommer på gården, der, han er kæreste med komtessen. Det er det ingen, der ved. Og det er jo der, vi får den frygtelige historie med. De flygter ud i natten, smuldrer og mørke bort. Han bortfører hende, og den stakkels hest kan bære dem et stykke af vejen, og så pludselig kan den ikke mere. Og de hører så, hvordan ryller det i baggrunden, det er jo herremanden, og den rigtige kæreste, som er på godset samtidig, der er på jagt efter komtessen, fordi nu skal hun føres hjem igen. Hun skal sandelig ikke sådan bortføres af en eller anden tilfældig ung mand, der har været skriver på godset. Så det er en rigtig god ting at skrive en historie over. Og udover det, så gør Blicher det, at han fylder en hel masse på. Så begyndelsen, de første og anden side, det er en naturbeskrivelse af, hvordan ser Jylland egentlig ud, når vi kommer over fra det fyn med de utrolig frugtbare land. Åh, så går i land i Middelfart, jo, altså, særligt fra Middelfart, og så til Fredericia. Og jo, de er stadigvæk meget pænt der på østkysten af Jylland. Men så bevæger man sig op i landet. Hvad er det, der sker? Jo, det bliver jo nok efterhånden lidt sandigt. Og jo, det er jo ikke Sjælland længere. Det er her lige ved Fyn. Han kommer i hvert fald til Ansbjerg. I nærheden af Ansbjerg. Over en sådan bæk red en smuk høstdag et ungt, velklædt menneske. Hen imod en liden rumark, som den fjerne ejer havde opdyrket ved at afbrænde den afskrællede skorpe til aske. Han selv med familie var just i færd med at afmeje den, da rytteren nærmede sig og spurgte om vej til herregården Ansbjerg. Efter at bonden først havde gengældt spørgsmålet med et andet, nemlig hvor den rejsende kom fra,
fortalte han denne, hvad han allerede vidste, at han var reddet vildt. Kaldte derpå af en dreng, som satte vedene sammen og befalede ham at vise den fremmede på rette vej. Men endnu før drengen havde begyndt at udføre denne ordre, viste sig et syn, som for en tid tildrog sig såvel rytterens som høstfolkenes hele opmærksomhed. Oppe fra den nærmeste lyngbakke for lige ned mod dem med stormens fart en hjort med en mand på ryggen. Denne, en høj, før mand, brunklædt fra top til tå, sad indeklemt imellem kronhjortens takker, hvilket den havde kastet tilbage hen over ryggen, som disse dyr gør, når de ret haler ud. Den selvsomme rytter havde sandsynligvis tabt hatten med dette ridt, til hans lange sorte hår fløj bagud fra hans nakke, som manken på en galopperende hest. Hans hånd var i bestandig bevægelse for at hugge en kniv i hjortens nakke, men dennes voldsomme spring hindrede ham i at træffe. Da hjorteridderen kom nær nok til de forbavsede tilskuere, hvilket ikke varede længe, blev han kendt af bunden, til denne råbte: "Hej, Mads, hvor vil du hen?" "Det må hjorten og satan vide," svarede Mads. Men inden svaret kom fuldt ud, var han allerede så langt forbi, at det sidste ord næppe nåede spørgerens ører. Ja, Blicher skriver sine noveller på den måde, og det bliver faktisk med hele livet, at det nok er en grundhistorie, og gerne sådan en kærlighedshistorie. Men så fletter han jo alle de her savn og ting, han har fået fat på, fletter han så ind imellem. Pigen bliver bortført. Det er lykkedes for dem at komme bort. De får hjælp af ham der Mads, som jo er rødskyttet og har skjult sig ude på heden. Og de får hjælp af ham til at skjule sig. Hesten bliver slået ihjel, for at ikke skal rødme dem. Og så går historien sin gang. Og de unge par der, de må de selvfølgelig tilbringe de første år ude hos hans far, som har en stor gård ude vestpå, ved det her en mand, men han er jo ikke adelig. Men det sker i hvert fald det, at de så nogle år efter kommer tilbage og delvis overtager godset. I hvert fald er de der sammen med den gamle far. Og nu skal vi lige have slutningen her, fordi der er det jo noget, kan I høre, hvordan det hele ender lykkeligt. Og det ender med pinseballet i Avnsbjerg Skov, pinselørdag. Efter nogen tids forløb så jeg, at der på stien, som gik til Avnsbjerg, nærmede sig et tvinde fornemme herrer, en ung dame og tvinde smådrenge. Da jeg var ganske ubekendt i egnen, spurgte jeg min kæreste, hvem det var. "Tys," svarede hun, "det er herskabet. Den store førermand, det er den gamle herre, som for 5 år siden blev enkemand. Den unge, med arret over kinden, er hans svigersøn. Fruentimmeret er hans datter. Og de 2 små junkere er deres børn. For 10 år siden stjal den unge herre hende ud om natten. Så længe den gamle frue levede, var der intet for lig at tænke på. Men da hun var død, lod den gamle herre sig dog bevæge og tog dem til sig. Når han falder af, arver de både gods og guld og guld." Nej, det står der ikke, der står gård og gods. De blev nogen tid stående og fornøjede sig med at se på bønderne, og derefter gav de dem noget at drikke. På en vindfælde, ikke langt fra min kæreste og mig, sad tvinde gammelagtige mænd med et ølkrus imellem sig og røg på deres piber. Herskabet gik hen til dem, hvorpå de rejste sig og tog piberne ud af munden. "Ved siddende," hørte jeg den unge herre sige, "nu kommer I bedre til rette, end dengang du slog ild til Nilses pibe ved Karo på." "Ja, nåede I herre," svarede den ældste af de tiltalte med et smil. "Der er aldrig så lidet et dyr, der jo fægter for sit liv. Ilde gik det, og vel var det." Herskabet lå. "Se til," sagde den gamle herre, i det de gik på, "at du ikke kommer ind mellem takkerne af den hjort, du der rider på."
der lå de er der ret hjerteligt, og jeg kunne ære tilhøre ansbjergmandens skoven, der klang hult som en rørbrums langt inde i skoven. Hvad skulle det betyde, sagde jeg til min kæreste, og hvem er disse to gamle mænd? Den ene, svarede hun, ham i den grønne frak med den grå hat, det er skytten. Den anden, i de brune klæder, er Mads Skovfod, der bor her tæt ved, og som den unge herre har ført med sig. Og den snak om hjorten skal jeg nok udtyde dig. Kan vi læse blikker gå ned og direkte tolke samfundet og hans måde, og han er jo fået lidt af sin far og så videre, så finde ud af, hvordan levede man i gamle dage. Der er blikket helt rigtig overfat på. Lige her i nærheden ligger der en meget stor herregård. Og det var en herregård, Blikker ikke kunne lide. Det hedder Fussingø. Han kom meget deroppe, sig da han var barn. Der kom han jo på det gamle Fussingø. Det fire etages ejendom, der lå dernede i slugten, dernede lavt nede ved søen. Og hvad er der? I dag er der kun sylstenene tilbage, men det er en vældig morsom tur at gå ind igennem og se, hvor smukt der stadigvæk er. Der har gården ligget, og dengang har der sikkert ikke været ret meget med træer, men det har været et forsvarsværk, der skulle beskytte herremanden. Det er det sted, Blikker har besøgt som barn. Og så kommer det store Fussingø, og det morsomme er, at det så er blevet bygget samtidig med præstegården herovre. 1796 herovre, og næsten samtidig med Fussingø, og få samme bygmæssig arkitekt har lavet, og det, vi har i vores blikkernoter for 3 uger siden, eller mere. Der har vi vist, hvordan det er en artikel, som Peter har været med til at skrive, for at vise sammenligningen mellem to byggerier, der på den ene er blevet meget større end præstegården, og blev til en herregård, men altså er det nuværende Fussingø. Vi skal have en historie herfra. Det er altså eneboeren på. Et stenkast ud fra bredden knejser i en klippe. Stejl, ru, uformet, lige en oldtids borgruin. I århundreder har havet forgæves bestormet dens faste mur. Dens uhyre bølger tørner der ind, men bryder mod det hårde fjeld, opløser sig i skum og synker afmægtige tilbage. Er omsider dit øje mættet? Er dit øre døvet af den uophørlige torden? Er der did op, hvorfra du nedsteg? Giv dine sanser og dine tanker hvile, og stræk dine udmattede lemmer på den bløde grønsvær i fordybningen, som du finder tæt inden for den højeste skrænt. Her stod engang eneboerens hus, og klippen, hvorpå du ligger, er Boldbjerg, Jyllands eneste fjeld, de søfarernes skræk. På dette frygtelige ødested havde den omvældte fremmede mand oprejst sin hytte. Dens vægge murede han af kalksten, som han savede ud af klippen, og overdelen beklædte han med tang, der snart blegedes af regn og sol, og gav den lille våning et sørgeligt udseende af elle og affældighed. I stille vejr hang den lige hvide oldings lokker langs ned ad væggen, bedækkede det eneste vindue og den øverste halvdør, men i storm fløj det vildt og vinede til bølgernes rumlen i dybet. Han ved 40 år havde han levet her, var blevet gammel, hans hår var tagets farve. Men endnu besøgte han den langt bortliggende kirke hver en helligdag, og var altid en vis mand med alle strandinger deromkring, både til at bjerge, end mere til at redde. Flere skibbrudne takkede ham for deres liv. I pålandsstorme, når sådanne ulykker kunne ventes, sås han altid stande på udkig oven for sin hytte ved bjergets yderste brink. En gang savnedes han. En uvejr kaldte de andre klipboere ned til stranden.
de nærmeste kæ som sædvanlig op til Boldbjerg og spurgte forundret, hvor mon Christian være? Christian kom ikke. Der gik nogle derop og fandt ham død på sit leje med en opslagen salmebog på brystet. Blikker fortæller i sted, at hans far, Niels, der som ung opholdt sig faktisk nogle år. Det undrer man lidt over. Det kan nok måske kun være et år. Hos præsten Laurits Blikker i Bjerregrav, præstegård, som ligger 5 km herfra formodentlig. Og hvor han så ligesom havde adgang til Fussingø. Så det skal, fortæller han som inspirationskilde til denne novelle og deres færden i dette område, hvor Blikker så selv kom og kendte herskabet og kendte også forpagteren på stedet. Ja, men det går jo meget, meget videre. Vi hører der om en ung mand, der nu pludselig er gammel og lever langt liv op på den klippe, som jeg synes, alle danskere bør se langt i løbet af livet. Det er Danmarks eneste fugleklippe. Men der lever han som eneboer, og der er en hel masse, der går forud for det. Hvorfor bliver han eneboer? Ja, det får vi en lang forklaring på. Den unge mand, der holder til her over på Fussingø, han tvinges faktisk til at blive kæreste med en rig adelsdame, selvom han har en forlovet Bodil nede i landsbyen. Det var jo ikke bare kvinder, der blev undertvunget dengang. Det kunne man jo også gøre med mænd. Men i hvert fald så er det en dejlig og spændende og prospændende historie, som Blikker har fået brugt sammen om denne eneboer. Hvem kunne blive inspireret af sådan noget med eneboere, hva'? Hvem skriver om sådan i enten eller? Ja, det gør Søren Kierkegaard. Og denne novelle her, ved vi, har Kierkegaard ejet. Eremita, eller hvad vi skal kalde dem, hvis vi skal udtrykke ordet ensomhed, eneboere, det er enten eller direkte inspireret af denne novelle af den store jyske digter, hvis der Blikker har haft en enorm betydning på Søren Kierkegaard. Selvom de to aldrig nogensinde mødtes, vil de måske se hinanden, men de har aldrig talt sammen. Men det skriftlige stof, bogen, den kan inspirere, og den her den unge Kierkegaard. Det er jo derfor, at han også pludselig i sit første skrift, i den grad fra 1838, fremhæver Blikker frem for både H.C. Andersen og andre danske digtere. Denne fantastisk jyske digter, der sidder herovre, og i sit kornmod skriver sine fantastiske noveller. Har Blikker kendt ham? Vi ved, at Blikker året efter udgiver en novellesamling, der hedder Kornmoden. Han må have læst Kierkegaards bog, for ellers var han ikke kommet på det, den idé at kalde en novellesamling for Kornmoden. Han har glædet sig over, at en ung digter i København fremhævede ham. Det var der også mange andre kritikere, der gjorde, men der var jo et par af de ældste, og de forstod ham faktisk næsten ikke. De bebrejdede ham, han var jo, ja, man kunne ikke skrive, som Blikker skrev om kvinder, for eksempel. Det synes de. Blikker var langt forud for sin tid, kan det fortælle os. Vi skal lidt tur ned til Hald Hovedgård og jøderne på Hald. Der har boet jøder på Hald. Det er helt sikkert ikke noget, som Blikker finder på at opdage, men det er jo mange, mange, mange år, før Blikker selv lever. Langt tilbage i tiden. Det skal vi så høre nu Bente læse. Hvordan kommer han dog i tanke om at skrive? Jo, han kom jo meget på Hald Hovedgård, for der var han jo lige så meget, som han var på Avnsbjerg som barn i pleje hos sin mors mormor. Hos onkel kalder han ham. Grandonkel. Og hos hende der, som vi har sat på bagsiden. Denne mamma her, hun var gift med Sten Stensen på Avnsbjerg. Men hun var søster
til Sinkel på Halvhovedgård. Ham landsdommeren ansat i Viborg. I ved jo godt, Viborg det var Jyllands største by på det her tidspunkt. Det var Jyllands hovedstad. Det var der, man havde en ret, der kunne dømme de, alle de sager, som man ikke kunne dømme ude på de små byer. De kom til landsretten i Viborg. Jo. Det er en by med en meget, meget, meget stor betydning. Meget mere end Randers. Men i det her fald, kommer flinker meget om til os på halv, fordi Sinkel-familien der, denne forbindelse. Så når han ikke var på Avnsbjerg, så kunne han blive bragt over på halv hovedgård og blive passet af den anden af sin kusine, hende der Sofia Amalie, Charlotte Amalie Sinkel, hende vi også kalder for eneste barn, og som er med i den novelle Blikker skriver om eneste barn. En meget spændende novelle, for vi har igen dykket direkte ned i det historiske stof, så tager han lige de nødvendige ting, der skal til for at skrive en historie. Det er det samme, han gør her på halv. Nu skal I høre Bente læse begyndelsen, hvordan den digter, han finder stoffet til sine noveller. Det er alt sammen fiktivt. Hans vej gik forbi skansen. Jeg tiltalte ham, det er en fisker, der kommer roen ud på søen. Jeg tiltalte ham i det håb at fiske et eller andet savn om den ødelagte ridderborg, og det opfyldtes langt over min forestilling. Min far, fortalte han, der var fisker før mig, har været med til at bryde slottet ned og flytte stenene over til den nye gård, straks efter at jøderne var rejst. Det var et strengt arbejde. De kunne ikke lade så snart rive ned, som de hist henne kunne bygge op. Hver en stump måtte brækkes løs med stålstænger, og før solen gik ned, måtte alle mand være ude af slottet, for det var ikke rigtig fat der. Og en dreng havde engang tøvet for længe, men han blev aldrig menneske siden. Det bar ham for, at der sad en skriver ved et bord og skrev. Foran ham på bordet stod et mandehoved, og hver gang han ville døbe pennen, gabede hovedet, og så døbede han i munden. Et skilleri havde de en grumme bryderi med. En kone skulle bære op til den nye gård, men da hun var kommet over dæmningen, blev skilleriet så tungt for hende, som om det havde været af bly. Så lagde de det på en vogn, der var tilbage, og det måtte vi feje en gang om året. Fandt de aldrig noget dernede? Spurgte jeg. Ikke det, jeg ved, svarede han. Undtagen noget gammelt skrift, som ingen kunne læse. Hvor blev det? Gentog jeg ivrigt, men har det håbløst. Jeg tror, min kone har det endnu, lød det velsignede svar. Det lå i mange år i lædiken i min kiste, men nu har hun fået det til at svøbe om sit rokkehoved. En oldgransker kan bedst tænke sig min utålmodighed, inden jeg nåede fiskerens hytte, og så fra mine øjne, hvad jeg endnu næppe vågede at tro. Den raske gamle havde ondt ved at følge mig. Jeg kom, jeg så, jeg fandt. Halv Hovengård. Ja. Den er lange historie om den her, det er en ung mand, det drejer sig om, det er selve hovedhistorien. Han bliver indemuret i kælderen af faderen, der tager afsted for at til Tyskland, og holder at skaffe nogle penge, så han kan komme tilbage og indløse en gæld, som han har. Men ovenover i slottet, der bor der en familie af nogle jøder, og det bliver der rigtig meget ud af. Den unge mand dernede, der finder vej ud af. Det er slottet dernede, af Uagilder, hvor han jo i oktober-november måned bor i det kolde sted, men det klarer sig. Det er få ord om en novelle, som var meget vigtig, det jeg begyndte med at nævne, nemlig En landsbydegns dagbog. Det er den første novelle her i, og den foregår på slottet Tjele, som formodentlig er en af Danmarks ældste herregårde. Man siger jo i hvert fald, at Sønderhuset på Tjele, at det er den Danmarks ældste værtslige bygning. Altså, ellers er det kirkerne, de er jo fra 1200-tallet.
Men den her, det er nok fra 1300-tallet også. Det er den store fløj, som der ligger derinde. De Lytikovslægten hedder slægten. De overtog faktisk godset i 1737. Så det er i Niels Blichers tid, da han er de 15 år af huslærer og hovmester på Tjene, altså Blichers far. Så det er den samme slægt, som sidder der i dag. Det er jo en lille smule usædvanligt, må vi nok sige. Men Blicher fandt historien et eller andet sted. Han fandt den i en dagbog, som blev udgivet i 1813. Og det var en dagbog, det var en ung mand i Aalborg, der havde fået fat på et par gamle dagbøller, der var skrevet af nogle tidligere præster. Det går langt tilbage i tiden, de skriver savn ned. Den masse forskellige fra hele landet. Og der står der et enkelt sted i disse opskrifter, som altså udkommer i 1813. Blicher abonnerede ikke på den, det ved vi. Hvem abonnerede på det, den bog der? Ja, det gjorde Elmqvist, hans redaktør. Kan I ikke se digteren kom ind, eller det var han jo ikke dengang. Der var han bare forpagter, man skriver bøger. Kom ind og se, hvad ligger det der? Dagbog. Tilbage fra 15, 16 og 17 århundrede. Må jeg låne den? Åh jo, det er i orden. Husk at komme tilbage med den. Ja. Og der står kun 12 linjer. Og i sidst står der i de 12 linjer en datter Maria. Et eksempel på lykkens og dydens faderlighed var først gift med Ulrik Frederik Hyldenløve, en naturlig søn af kong Frederik, stamfar osv. statholder i Norge, men hun blev skilt fra ham ved kongelig dom 1670. Og derfor ægte hun Palle Dyre til sin gård, og til sidst fornedrede hun sig så dybt, at hun giftede sig med en kusk. En anden dom blev halshuggen, og en tredje døde i meget kummerfulde omstændigheder. Selv oplevede jeg i gruppe alt dette med en foragtelig alderdom, og synes kun at have nået så mange 87 alene for at straffes med retfærdigt herrevende ses krænkelser, han især havde forårsaget den biskoppelige familie i Aarhus. 87, ja, jeg er 86. Ja, så ved vi det, at der kan Blicher have fundet hele historien om Marie Grube, men selvfølgelig, at digter bruger da ikke sådan et navn. Nej, hun skal da hedde Sofie. Og så det følger vi lige handlingen, sådan 50 år, så kan vi få pesten i København med, og de skrækkelige krige med svenskerne. Jo, det er om at være lidt smart. Vi skal bare lige læse nogle ganske få af de der dagbogsoptegnelser. I kender alle sammen historien. Det er 64 styk, og det kan læses på under en time. Så Benny, værsgo, nummer 1. Føvlum den 1. januar 1708. Gud skænker os alle et glædeligt nytår og bevarer vores gode Søren. Han slukkede lyset i aften, og mor siger, han lever ikke til næste nytår. Men det har vel intet at betyde. Så springer vi til et år. 6. den 12. maj 1709. Og i mellemtiden der er hr. Søren død, og man kan ikke puste lyset ud nytårsaften, og så dør man inden året om. Det går med ret godt. Gud være lovet, vi er 6 tjenere om herren, fruen, junkeren og 2 frøkene. Jeg har tid nok til at læse, og jeg forsømmer heller ikke mine kære bøger. Vel har jeg ingen nytte af dem, men jeg kan alligevel ikke lade være. I går blev særlig her Sørens bøger solgt. Jeg købte for 2 daler. Jeg fik så mange, jeg kunne bære. Jeg er blandt en stor håb af Ovidius. En har til titel Ars Amoris, altså elskers kunst. En anden Remedium Amoris, midler til elsker. Dem skal jeg først læse, for jeg gad dog nok vide, hvad de handler om. Og så går der et fine år igen. Jeg er ikke rigtig frisk.
Det er ligesom, der lå en tung sten på mit bryst. Maden går fremme. Om natten kan jeg ikke sove. Sidste nat havde jeg en forunderlig drøm. Det var som alt for, at jeg stod bag på frøken Sofies kane. Men med et sad jeg inden i kanen, og hun på mit skød. Jeg havde min højre arm om hendes liv, og hun sin venstre om min hals. Det har han haft nytte af. Ars amoris, kan vi høre. Og så går vi til mange år, og han bliver svensk soldat, bliver taget til fange i Rusland, ender som en jæger, pelsjæger i Rusland, men gerne hjem, kommer tilbage til Estland, til Riga, hvor han har følgende udtalelse. Riga den 2. september 1743. Skal jeg endnu opleve den dag, da jeg ser mit fødeland igen? I 24 lange, sorgfulde år, i 24 vintre, har jeg jaget sol og mor i Sibiriens skove. Hvor mæt af livet har jeg alt længe, længe været. Men jeg vil tålmodigt blive, til min herre og frelser kalder mig. Han vil måske lægge mine trætte lemmer til hvile i min fædrende jord. Ak, hisset ser jeg det danske flag, korsets og frelsens dyrebare tegn. Min sjæl lå Herren, alt hvad i mig er, hans hellige navn. Og så går der, den sidste. Så kommer jeg hen om lidt. Så kommer han tilbage og oplever et mange mad, og ser jo også Maria Sofias nedbrudte tilstand som lugekone nede på Falster. Det slår ham næsten fuldstændig ud. En af vores gamle medlemmer af bestyrelsen, Gordon Alby, sagde, ja, det er jo ellers noget pjat, for endelig laver hun et fornuftigt stykke arbejde. Lugekone. Ja. Ja, så kunne Gordon sige mange morsomme ting. Ja, og så kommer vi til den sidste opskrift, nedskrift. Føvlum den 12. maj 1753, altså 43 år efter den første opskrift. I søndags forvaltede jeg første gang mit embede som dagen til tjæle og vinge. Den nåede her og kaldte mig på sin dødsstem. Her bor jeg nu i min faders hus, men jeg bor her alene. Alle mine ungdomsvenner er jeg for længst gangne til hvile. Ja, jeg er endnu tilbage som et skaldet træ på heden. Mellem forrige tid skal jeg samles til dem og være den sidste af min slægt. Disse blade skulle være det eneste mærke om mig. Om nogle gange, når jeg er død og bort, læser dem, der skal han sukke og sige, anlangendes et menneske. Hans dage er som græs, som et blomster på marken, så skal han blomstre. Når vejret farer over det, der er det ikke mere, og det sted kender det ikke mere. Men Herrens miskundhed er fra evighed og til evighed. Og hvad stod der nede og fundet, gennemset og udgivet af S.S. Dicker? Det var jo en dagbog, han havde fundet. Det skulle folk da helst tro i begyndelsen. Han var jo endnu ikke så berømt som prosa digter. 10 år efter, da han udkommer i bogform i København, noveller, så er det taget væk. Så står det bare, at digteren det er S.S. Dicker. 14 dage i Jylland, og vi kunne få den med her i. Den fylder jo de her 5 sider, så det er 85 sider. Så det er en stor, det er, om så måske, en roman. Men jeg synes på den anden side, at vi skulle have Herregård med, hvis vi skulle have Vestkysten, og så helt herover til Østkysten, med Sæbygård, så skulle vi også have været Vosborg med. Så derfor kom den med, og det er jo den
fin og dejlig historie, som ligger forud, og som bliver inspireret til at skrive, da han bliver opfordret af boghandler Sten i København i 1833, til at vi skal udgive dine noveller. 5 bind, og du kan gerne skrive nogle flere, for så kan vi jo efterhånden fylde dem på. Og det er det, han så gør, skriver denne historie fra Vosborg, som jo intet sted i historien her omtales som Vosborg. Det var et stort mysterium i mange år, helt op til 1920-25 stykker, at finde ud af, hvad det egentlig for en krog, at Blikker har tænkt på. Han kalder det Solholm, men i hvert fald fandt man ud af, at det kun kunne være Vosborg. Og jeg skal ikke komme dybt ned i historien, men sige, at det er jo igen en novelle, hvor Blikker får grund til at udfolde sig som beskriver af den danske natur og den jyske natur, fordi vi får jo flere naturbeskrivelser undervejs. For hvad handler det så om? Ja, det er jo det ved, at vi hører om hekse, vi hører om kæltringer, vi hører om natmandskrig, den franske revolution, Viborgs tapre jakobiner, der samles i klubben af samme navn, livet i præstegården i Langebæk, ikke derude ved vestkysten, og livet på herregården Solvold, når jeg også bor. En oldtidsforsker, der kommer med en lang beretning om noget, han har fundet i nogle krukker. Det kan være rester fra en kong Hadding, en dansk konge, måske fundet. Ja, men altså anledningen til igen for digteren at lave en sidehistorie. På Jyllands vestkyst, kun få farvene fra havet, står en kirke. I århundreder har den trodset bølgernes magt, men enhver storm nedriver et stykke af dets brystværn, og allerede beregner man tiden, da den må synke i graven, som søen langsomt, men uopholdeligt udhuler. Når vinden blæser hårdt fra vesten, der vælter sig de tunge våger mod klinten med en sådan vælde, at kirken ryster, dens ruder klirrer, altertavlen og stolene dirrer. Men stiger vejret til storm, der hyldes den i en tåge og skum, der pisker som det tætteste snefog langt ind over kysten, og en torden, som om alverdens kanoner her på et sted løsnedes, drøner således, at den hørende døves, og den døve hører. Og i denne gamle kirke, der mødes som sagt de to hovedpersoner i novellen, nu, Therese og den unge mand, Vilhelm, og de to, de er kærester. Og Blikker beskriver hele den lange vandring for et ungt par, inden man kommer så langt, som man kan sige, jeg elsker dig. Og det er en meget smuk beskrivelse. Og samtidig har jeg jo et andet par med, de der på deres arbejde, hvor det går så ulykkeligt. Men de to, de får hinanden. Og mange, mange, mange år efter, da Thereses far i Viborg er død, så vender de tilbage og til den præstegård, hvor de også mødes i Langevær. Og der er den gamle præst er nu meget, meget, meget gammel. Men de ser ham dog og hilser på ham. Og så tager de ud til kysten. Klintekirken var nu sit fald eller nedbrydelse ganske nær. Den var sunket dybere ned i den sandige grund. Revnerne havde udvidet sig. Taget var næsten helt afblæst. Ingen gudstjeneste holdtes mere. Den næste storm ville sandsynligt nedrive den smalle sandvold, som endnu var mellem gavlen og bølgernes vælde. Det var fuldkommen havblik. Vandfladen, så vidt synet rakte, blank og lysblå som den skyfri himmel. Kun tæt udenfor mærkedes en svag og langsom bevægelse frem og tilbage, langs hen med strandbredden, og med en rislen, ikke stærkere end bækkens, over småstenige grund. Therese og jeg satte os på brinken. Hendes hånd hvilte i min, hendes øjne på vores børn, der ivrigt ledte efter rav nede ved havstoppen, og allerede lod til at have grædt deres sidste tårer for den kære hedenfarne.
vi sad i tavshed, hvor tanker faldt ingen ord. Først da solen havde tilsmilet verden sit sidste farvel, forlod vi den øde egn, som ved glade og sørgelige minder bliver os uforglemmelige. Vi skriver 1834. Vi vilde blikker er på sit første besøg på Jyllands vestkyst. Det her, han skriver din geniale novelle, Marie, og den ulykkelige unge kvinde derude ved vestkysten. H.C. Andersen hugger nogle få år efter temaet, og så skriver han sit eventyr om det samme næsten. Så blikker inspirerer jo i mange retninger, og Andersen indrømmede blankt, at han var taget til Jylland for at se det land, hvor den kendte digter Steen Steensen Blicher boede og skrev sine noveller. Jo. Vi har to noveller tilbage, vi kort skal tale om. Vinhandleren og herremanden hedder den ene, og den er fra Blichers sidste tid. Han blev jo ved med at skrive noveller hele sit liv. Nogen siger, at de duer ikke de der sidste noveller. Det har jeg aldrig det samme. Jeg synes, det stadig er en mand, der kommer i tanke om mange ting. Han har ikke længere de her lange indledninger med naturen. Og så det kommer sådan blot med tre linjer. Og det kan vi måske også godt nøjes med i vores moderne tid. Men der kommer så en historie alligevel. Og her i Vinhandleren og herremanden, ja, den handler jo sådan set om to herremænd, der hver har en søn, den anden har en datter. Og det ene på Sæbygård, det er Kai Lykke-familien. Han har aldrig rigtig haft noget med Sæbygård at gøre. Blikker digter. Hvis han nu havde lagt historien i Mariager, så kunne han have skrevet om Lykke-familien. Men nu, han skulle bruge en slægt, og så tager han Lykke-slægten, som er udbredt dansk her på slægt, og får den unge mand her, Kai, til at blive hentet i historien. Og så får han datteren af en berømt mand i Aalborg. Bang! Ja. Den manden, der byggede Lægehuset i Aalborg. Det står nu. Det er ikke til at rykke eller vakle. Nej, det er blevet restaureret. Men det er jo et af Aalborgs allerfineste huse overhovedet. Det byggede han. Og det er mange, flere hundrede år siden. Og han byggede også et hospital. Og det er sikkert røget ned for omkring år 1900. Blikker digter straks en historie om, at når han bygger det hospital, så siger han mange dage til sin kone, ja, men når vi bliver gamle, så kan vi jo ende vores dage i dette hospital. Det er jo alt sammen løgn. Det er den rige mand, Bang, absolut ikke tænkt på. Men det er rigtigt nok, at Bang går ned og hjem, at den som slægten ejer. Det blikker digter også, at de ejer selvfølgelig det, der hedder Bangsbo. Den herregård, der ligger ude ved Frederikshavn. Det er selvfølgelig, det hedder Bangsbo. Jamen, det må jo være Bang i Aalborg, der ejer det. Ja. Det er bare at bruge sin fantasi. Men i hvert fald får Kai Lykke øje på denne unge, smukke kvinde ved en overfart, de skal foretage i Aalborg over fjorden. Og så vi får altså en beskrivelse af, hvordan man den på det tidspunkt blev sat over fjorden. Heste og køer og sådan, de var på en speciel færge, skriver Blikker. Men herskaber fra andre folk, de blev færget over på en anden båd. Så må de så vente til, deres heste kom. For hesten var selvfølgelig i dette område, Vindsyssel, det er den almindelige måde at enten i vogn eller med på hesteryg. Og her kommer den unge Kai Lykke hjem fra Frankrig på vej hjem, og her møder han så Bangs hustru og deres datter. Og hun er jo meget smuk, han har mange overvejelser, og han ved godt, at hun bor op i Frederikshavn på Bangs bro. Men det bliver en lang historie, men det ender godt. Men for Blikket, han laver det altså sådan, at det ender ikke så godt for herr Bang og fru. De ender faktisk nede på det hospital.
Fordi der i byen i Aalborg, der er to rige mænd. Og den ene er bang, og den anden er hans nabo, der bor i en anden ejendom, og som er virkelig ikke kan lide ham. Den hollænder, der bygger det der hus, der ligner et hollandsk hus. Det skal nok gå ham rigtig skidt. Det er sådan en rigtig ond type hos Blikker, han har fundet på at lave det her. De her to rige mænd, den ene så går det godt, og den anden går det så mindre godt. Men i hvert fald så er det, som sagt, pure opspind. Og Bangsbo var på det tidspunkt en pæn herregård. Men den forfaldte gennem århundreder. Men i omkring år 1900 kom der en ejer, der hedder Knudsen, Johan Knudsen, som købte det og begyndte at restaurere det. Og han besøger for eksempel af Herman Bang, den kendte forfatter, og Herman Bang sagde rent ud, jamen det er jo en rønne. Så kan vi vide lidt om, hvordan sådan en herregård har set ud, ikke? Det er en rønne, men det er det jo ikke i dag. Den ligger sådan i dag nogenlunde som Johan Knudsen der fandt ud af, at det skulle restaureres. Og kommunen købte den i 45 efter krigen, og i stand satte den igen og lavede museum. Og det er et meget smukt område at besøge, så kommer man til Frederikshavn, skal man ikke undlade at køre ud til Bangsbo og se dette ret pæne, store museum. I nærheden ligger der så en anden, hvis vi kører lidt på syd, hedder Sæbygård. Det er faktisk en flot herregård, men jeg kan ikke sige meget om den anden. Det er jo den her berømte biskop Stygge Krumpen, som fra Børglund bispesæde, som også ejer Sæbyhus. Og selv i går, og man sagde, at det var hans sommerhus. Det var jo så barsk ude ved vestkysten, derude ved Børglum. Næh, så var det meget bedre at bo over på østkysten. Og der holdt han det med sin elskede Elisabeth Gyldenstjerne. Og I kan høre på navnet Gyldenstjerne, hun er i hvert fald adeliger også. Ja, sådan er det. Han var biskop. Men han ejede også købstaden Sæby, og købstaden opstod nemlig på Sæbygårds jord. Det var engang en meget stor herregård, og oprindeligt hed det Maristad. Men de fik købstedsrettigheder i 1524, altså inden reformationen. Så gik de over til kronen ved reformationen, og så efterhånden så skal jeg ikke remse op alle de utrolig mange ejere, der har været gennem tiden. Men i hvert fald i 1723 er der en slægt, der hedder Arendfeldt, som også har andre borgere i Danmark, som er hver august og har haft det lige siden. Og den sidste, en af de sidste ejere, Julius F.V. Arendfeldt. Peters mor har kørt taxa for ham. Morfar. har kørt taxa for ham. Ja, han beslutter i 1990 vederlagsfrit at overdrage Sæbygårds bygninger og voldsted og nære omgivelse til en oprettet fonds, den selvejende institution Sæbygård. I dag drives Sæbygård så altså foreningen Sæbygårds venner, og så har man indrettet det herregårdsmuseum i bygningerne. Og ridningssalen er bevaret, og så anvendes i dag. Og der er jo stor kælder over bygningen også. Og der er selvfølgelig gennem tiden blevet nedrevet mange bygninger. Men jeg synes, man må sige, at danske herregård, så er det en ganske flot herregård, skal vi bare sige, så langt op i Nordfjorden. Jo. Vi skal lige have lidt frem. Den fremmede, som første gang kommer til Aalborg, og hændelsesvis igennem den gade, hvor det gamle apotek er beliggende, finder sig så overrasket ved synet af denne bygning, hvis han ellers ejer mindste sans for sådan, at han uvilkårligt standser, ser og kan ikke blive mæt, går og står igen, og er først efter gentagne vendinger i stand til at løsrive sig fra en genstand, som så behageligt fængsler hans opmærksomhed. Ja, novellen handler jo blandt andet om det der færdes i Vendsyssel. Blandt andet at komme over Limfjorden, og også hvordan man, hvis man er en mor med en ung smuk datter, skal have ledsager
for at komme gennem landskabet. For der var landevejsrøvere, ja. Men det handler også om, hvordan herremændene kunne behandle deres præster. Ret forfærdeligt. De hører sådan set slet ikke hjemme i handlingen. Men blikker har igen flettet en lille historie ind. Til dig står din med søn og stærke længsel, men din navn, mit navn til din favn.